Jeg hedder Rita Røvhul, og det her det er min lillebror Gunnar Kødpøls. Og det her det er min mor retarderede Trine. Og det her det er min far Hans Håndbrems. Rita Røvhul. Skattejagten. I dag kommer de to fede svin over til bedstemor og bedstefar. Som I kan se er bedstemor rigtig dårlig til at tegne. Og bedstefar graver en hul, og han er helvedes til slap, og ingen kan lide ham. Skynd dig lidt, dit kæmpe fede læs. En skildpadde er endda hurtigere end dig for hævlen. Jo, så slap dig dog ikke, jeg er snart færdig. De 4 fede svin er lige ankommet. Jeg laver dem til grisesuppe, hvis du ikke snart er færdig for hævlen. Jamen, så slap dog af, din utålmodige lille pølsemix. Det fede dyr nåede det lige præcis. Hvad så er din fede smatså? Bedsmor! Ej, så hold dog kæft, mand. Hvad er det for et fedt dyr, der kommer det? Bedstfargris! Du skal ikke snakke, jeg har faktisk taget mig 10 gram siden sidst. Nå, små svin, vi har lavet en skattejagt til jer for hævlen, mand. Men jeg tror sgu ikke, jeg er klog nok til at kunne finde den. Hvad mener du med, at vi ikke er kloge nok til at finde den? Jeg går sgu i børnehave din omvendte cykelret. Du ligner ellers en, der ikke engang kan finde ud af 1 + 1. Værsgo, små retarderede svin. Her, du kan få min klampe skidt hat. Hold da kæft, jeg troede sgu ikke, du kunne blive grimmere. Hvad er det her for et skatkort? Det giver overhovedet ikke nogen mening. Ja, du kan sgu da ikke finde ud af noget, kan man sige. Nej, det giver sgu da ikke nogen mening. Man skulle nærmest tro på, at du var den, der gik i børnehaven, men du skulle da på hovedet. Jeg skulle bare lige se, om du var vågen. Ja, nu giver det sgu da meget bedre mening, end før, da du vendte det på hovedet i en omvendte kartoffelmus. Altså, hold dog din kæft, altså. Okay, slap lige af. Nej, pølsemader skal have noget hjælp. Ja, men det er altså ikke, fordi jeg er dum. Den værste lægetråd er en flaske, der er grim og hård til. Ja, se, der er jo en flaske. Rita Røvhul har fundet den første ledetråd. Se, det er en flaskepost. Ja, det var da også på tide. Lad os se, om det er noget, vi kan bruge til noget. Og det kan jeg sgu ikke læse. Værsgo. Mor, kan du ikke lige læse det? Jeg er nemlig ordblind. Det kan jeg sgu da heller ikke selv. Jeg gik ud af skole i 1. klasse. Emir er sgu da også så dumme. Jamen, det her lort er også bare så retarderet søst. Ja, der ligger sgu da nogle grene deroppe på jorden. Jeg kan sgu da ikke se nogen gren. Så føles det sådan, at jeg er glad inde i min hjerne. Jeg havde altså godt set dem. Se, der ligger jo en nøgle der. De 2 grimme svin har fundet en flot gul nøgle. Nej, Fismin, jeg havde sgu ikke forventet, at I havde fundet det glas, men okay, lad os kigge på kortet. Men jeg er jo ordblind, jeg kan ikke finde ud af det. Blev du tabt ved fødslen, eller hvad? Nå, hvis du ikke også er blind, så kan du se, der er 2 æbletræer. Nå, jamen se, der er jo et æbletræ her. Og der er også et æbletræ her. Og se, der er en diarrépølle. Du skal sgu da ikke træde på den der diarrépølle. Oj, der er sgu da noget hårdt her. Det sagde hun også i går. Her er den 10-skulfarede nøgle. Jamen, jeg blev den nye Elon Musk for hævlen. Nu kan vi købe kødblanderen fra Wish. Jamen, så stop dog din dagdrømning. Det skulle da bare chokolademønter. De smager sgu dejlige i min bumbum. Og husk nu at dele tyndskidesmønterne. Hurra! Rita Røvhul og Gunnar Kødpøls elsker chokolademønter. Normalt kan jeg sgu godt lide chokolademønter, men det her smager bedst med sprødende blindtarm.